Okay, den her, den er gået ud til Mie Fransen. Mie Fransen KBH. Jo, Thomas Bugge sidder i hjørnet. Mie Fransen. Mie Fransen, okay. Okay, vi starter lige ud med sådan en rap beat her. Okay. Ja, sådan. Okay, det går ud sådan her, okay. For jeg bider din Pikachu med omhu, den lille knu. Tror du jeg er pis, tror du jeg vil sluge. Mie Fransen er mit navn, jeg tager ikke imod den åbne favn. Men jeg ved godt, det gør gavn, men så er det kun blevet igen i Jesus navn. Mit hår er som ild, du ved jeg er en vild snil sild. Så fuck dig, hvis du tror du kan prøve at spille min tid. Så prøv bare at bide og gør mig gravid, men det skal ikke, medmindre du ved. Og dit hår er rødt, rødt som de bløde børn, du aldrig fik født. Rødt som de bønder, du aldrig fik bedt. Mie Fransen, du ser det ikke, før det skete. Okay. Fransen. Mit hoved er mere blodet end Jesus på kransen. Så fuck dig, hvis du tror, at du kan klare valsen. Når du ser min krop, giver du din kæreste op. Kvitter dit job, du er flot. Du ved godt, du ikke er nok. Og når du er, og du ikke er flot. Og du er... Okay. Og du er heller ikke flot. Så giv selv din kone til skrot. Med den farve hår, tror du så, at du er nede i glas... Du får glaskår i dit lår. Nej, jeg voldtager din mand, så du kan se, hvordan en lydtint jeg gør. Så jeg ser, om jeg tør, se om du dør. Test mig og se, om det skør. Okay.